Ja, velkommen til denne her video, nummer 3 her, hvor jeg vil snakke lidt om scope boxes. Scope boxes er måske ikke så brugt af mange, men det kan gøre livet noget nemmere, fordi man kan rette flere tegninger eller tilpasse flere tegninger, og denne her crop box få den til at tilpasse de sheets, man har med at gøre. Og derfor vil jeg komme lidt ind på, hvordan man opretter en scope box, og hvordan man kan apply en scope box, og hvordan også man kan assigne en scope box. Og det minder jo en del om view templates, som jeg var lidt inde på i den forrige video, fordi ligesom man kan assigne en template, så kan man også gå ind og apply en template, og her der var jeg faktisk ind og assigne en scope box derinde, også i den forrige video, men jeg kommer lidt mere ind på det i den her video også. Så lad os hoppe ud i det. Det er sådan, at jeg har tænkt mig, at jeg vil oprette et par planer, som har med installationer at gøre. Og hvis jeg for eksempel skal oprette en kloakplan, så fordi jeg har noget kloak her, jamen så tager jeg lidt udgangspunkt i for eksempel den her arbejdsplan, jeg har heroppe. Det er jo kun en bygning i et plan, så der er kun et plan. Det vil sige, at jeg har sådan set ikke behov for min kælder herovre. Jeg har ikke været lidt inde på, hvordan man rytter op, men når jeg alligevel ikke har brug for kælderen, så hvorfor ikke fjerne den? Så jeg tænker, at det vil jeg da lige gøre. Jeg hopper op i min 3D-billede her. Nu beder den om at gemme, så det gør jeg da lige. Her kan jeg se, at der er en kælderplan, der ligger betydeligt under min bygning. Den sletter jeg simpelthen. Delete. Det kunne jeg måske ikke lige få lov til, at den pinpointet. Jeg prøver lige igen. Delete. Nej. Okay, og så forsvinder alle mine planer deroppe, som har med kælderne at gøre. Ingen grund til at have noget, som man ikke bruger. Så det var lige et sidespring. Jeg hopper tilbage til min arbejdsplan, som nu ligger her. Og det næste, jeg så vil kigge på, det er at få lavet en kloakplan. Normalt, når jeg har med installationer at gøre, så adskiller jeg fagdisciplinerne. Det vil sige, at jeg tegner ikke kloak i en arkitektplan. Jeg laver en model, hvor kloakken bliver lavet i, og arkitektmodellen, der har vi de arkitektoniske udtryk og vægge osv. Det samme er også nogle af de andre installationer. Man kan dog godt samle alle installationerne i en samme model og arbejde med noget, der hedder worksets. Og det vil jeg komme ind på senere, så I kan se her i 3, der kommer jeg lidt ind på det her scope box. Men i den efterfølgende video her, nummer 4, det er grids, og den efterfølgende der, det er med worksets, der kommer jeg lidt ind på brugen af worksets. Forhåbentlig bliver det i dag også. Men det var scope box, jeg lige vender tilbage til her, og så vil jeg lige vise, hvordan man så kan oprette en kloakplan, selvom det er inde i arkitektmodellen. Ja. Normalt er kloakplanerne, der har man brug for lidt større skala, fordi vi kommer en del uden om bygningen. Vi skal have hele matriklen med, og vi skal helt ud til vejen, og vi skal have skældbrønden med, som ligger lige inde i vejen, osv. osv. Det kan også være, at der er faskiner, der er gravet ned i jorden, og det er som regel også et stykke for bygningen, så vi ikke får fugt og vand i bygningen. Jeg tager og kopierer denne her arbejdsplan, jeg har heroppe. Det er højreklik. Og der er, når man duplikerer en plan, og det kan måske være lidt svært at se her. Jeg ved ikke, om jeg kan. Sådan. Hvis jeg duplikerer denne her, nu kan I se det. Så højreklik, så har man muligheden for at sige duplicate. Og så er der en, der hedder duplicate with detailing. Og detailing til alle de her detail components, altså 2D-komponenter, som er tekst, det er dimensionslinjer, men det er faktisk også denne her boks, der ligger her. Det er også en skalerbar, det vil sige, hvis jeg ændrer på mit scale hernede, så vil denne her også udvide sig. Og det er simpelthen for, at jeg ikke, hvis jeg ikke, mens jeg arbejder i mine arbejdsplaner og sådan noget, nogenlunde skal vide, hvilket ark skal det her være på, hvilke skalaforhold skal det være, så behøver jeg ikke smide det på et sheet med det samme, fordi den er tilpasset de her sheet, og den passer til de standard sheet, der ligger inde i templaten herinde. Derfor er det sådan set væsentligt at vide, hvordan det opføres, og hvis jeg gerne vil have den her ramme med over i den næste, så vil jeg sige duplicate with detailing. Den sidste, duplicate as dependent, er ikke noget, jeg kommer ind på her. Det er en anden form for, hvor man kan duplikere noget, sådan så er det afhængigt af hinanden. Det er næsten det, der siger sig selv. Men jeg vil komme ind på begge to af dem her. Simpelthen for lige at demonstrere det, så vil jeg prøve at tage den første, som bare er min duplicate. Og så vil I se, herover er. Og så tænder jeg lige for min properties igen. Her. Og den smider jeg så over til højre. Sådan. Så den tegning, jeg nu har kopieret,
her, eller det view, vi nu har kopieret, det ligger altså her. Og der er tegningsrammen ikke med. Nu er det jo sådan, at hvis man har kommet til at kopiere noget, og måske sige, nå, skal jeg nu gøre det om, eller slette den og gøre det forfra, det behøver man ikke. Men jeg tager lige og hopper herind igen, hvor rammen er med, og højreklikker, så siger jeg duplicate view. Lige en ting mere, end jeg gør det, så vil jeg lige prøve at gå op under annotate. Og op under annotate, det er der, vi har vores detail. Det kan være en detail line, for eksempel. Nu kan jeg lige tegne en detail line her. En eller anden linjetype her. Det kunne også være, at jeg havde en anden form for detalje med. Det kunne være, at jeg havde tegnet noget isolering. Det ville se sådan der ud. Det kunne også være, at jeg havde været inde og skrive noget tekst. Og så står det på den måde her. Men det kunne også være den ramme her, som jeg har rundt om. Den ramme, jeg har her, det er, kan man se her også, noget generic annotation, så det opfører sig på samme måde som det andet. Så hvis jeg nu går over og højreklikker her og siger duplicate with detailing, så vil vi se den nye, den kopierer, der er alle de her detaljer med. Hvad er så med denne her, hvor det ikke er med? Ja, det man så kan gøre, det er at gå herind, sige, det er denne her, jeg skal have med. Det kunne også være, at jeg skulle have teksten med. Holder jeg lige kontroltasten ned, isoleringen, den streg her måske. Ej, stregen vil jeg ikke have med, så holder jeg shift-tasten ned, så kan jeg fravælge noget, og jeg vælger ikke at isoleringen med. Så kontroltasten, der kan man vælge til, og shift-tasten, der kan man vælge fra. Så nu har jeg teksten, og jeg har min ramme. Så siger jeg kontrol-C. Så ryger jeg den ind i hukommelsen, og fordelen ved det er, at jeg kan så hoppe ind i den her, hvor der manglede de detaljer, jeg havde. Det kunne også være en lang målsætning, man havde. Man gerne flytte det fra en tegning til en anden osv. Så kan man tage hele sin målsætning og markere den. Normalt vil jeg måske markere hele tegningen, og så bruge filterne herop til at pille. Så det kun er målsætningen, man har, så man kan gøre det ret hurtigt ved hjælp af filter. Når jeg så går ind her i tegningen, så kan jeg sige paste, align, same place. Og det er sådan set væsentligt, at min tegningsramme ligger ens. Og det har noget at gøre med, hvordan det ser ud, når jeg så skal printe det ud i sin, til sidst. Jamen, så ligger det pænt og ens på alle tegningerne i forhold til det. Læg mærke til, at teksten også kom med her. Så den tekst her, nu sletter jeg den, har jeg ikke brug for. Jeg sletter sådan set også denne her ned, delete, sådan der. Denne her, den omdøber jeg. Rename, det er stue, og det er kloak. Så nu har jeg fået lavet en tegning her, der har med kloak at gøre, men den kan ikke rigtig være her. Så jeg kunne måske godt gå ind og så sige, nå, jamen kan jeg så ikke ændre den til 1-100. Nu har jeg været inde og pille her med view templates og sådan nogle forskellige ting, så der er noget, jeg ikke lige kan ændre på, og de her view templates har jeg ikke brug for. Så jeg går lige ind og sætter den til none, sådan her. Så man kan altså fjerne view templaten. Jeg går sådan set også ind og fjerner min scope box her og siger, none. Så har jeg i hvert fald mulighed for at gøre alt muligt her, uden at være afhængig af hverken scopebox eller den. Så kan jeg gå ned og kigge på, hvad er så, hvis jeg sætter den til 1-100. Jeg kan jo ikke se noget, fordi min crop view er slået til, så det slår jeg lige fra. Sådan der. Min cropbox ligger stadigvæk der. Den kan jeg sådan set også skjule. Så ser det sådan ud. Det her, det er min tegningsramme i 1-100, men det kan stadig ikke være der. Men jeg vil helst ikke. Jeg kan se, at det kan måske godt være der, hvis tegningen bliver en lille smule større. Denne her ramme, jeg har her, heroppe kan jeg se, det står til A3. Jeg vælger faktisk at vælge en A2-tegning her. Det gør man nogle gange, når man har med kloakplaner at gøre. Så ser det sådan her ud. Så nu er det her mit A2 i 1-100. Så jeg går altså en tegningsstørrelse op. Men jeg har ikke nogen scopebox til A2-ark. Og til 1-100. Jeg har godt nok en i 1-100, men det er en A3, og den vil jo være for lille, der jeg lige prøvet. Så derfor vil jeg vise, hvordan man laver en scopebox til det her. Og det gør man op under View, og herinde er der, inde under View, er der en, der hedder en scopebox her. Så jeg tegner scopebox, og så står der scopebox 10, og så kan man så sige, at det kunne måske være en meget god idé at kalde den nogenlunde den samme, så det er nogenlunde den samme navngivning, jeg har brugt, og og det her, det bliver så A2. Og så 1-100. Og jeg tror ikke, jeg kan bruge division, så det bliver 1_100. Så jeg kalder simpelthen bare scopeboxen A2, 1-100. Så har den en højde.
den højde, det, fordi når en skubboks, den har en længde og en bredde og en højde, det er sådan set en kasse, den tegner, det kommer jeg også lidt ind på og lidt senere, hvordan vi lige ser det. Men her, der har jeg så min skubboks, så kan jeg tegne min skubboks. Jeg kan ikke snappe til det her, men jeg kan jo zoome ind, godt ind og så sige, gør det lidt på øjemål, og så sige, min skubboks, den skal så gå derfra og op til det andet hjørne. Så nu har jeg en skubboks, der hedder A2, 1-100. Nu kan jeg så gøre det, at når jeg nu har lavet den her, så kan jeg jo tænde for min crop box, men så forsvinder alt det andet. Så det, jeg lige kan gøre nu, det er, at jeg kan gå herned, ligesom jeg gjorde i den forrige video, og så kan jeg gå ind og assigne eller tilknytte den her scope box hernede, der står none. Nu kan jeg gå ned og finde den, der hedder A2, 1-100. Jeg kan se med de andre, der kalder den scope box. Det behøver man jo ikke. Altså, man ved nok, det er en scope box, når jeg, det står her, ikke? Og det så gør, det er, at den her crop, den nu bliver tilpasset. Det her, så nu ser det pænt og nydeligt ud i forhold til det, og så behøver jeg sådan set heller ikke koncentrere mig så meget om den her nede mere. Så er der højden, og det hænger jo lidt an, kommer jo lidt an på opstalterne. Fordi det er i opstalterne, man ser de her scopebox, at de også har en betydning. Og hvis man nu forestiller sig, at jeg havde et snit, et tværsnit igennem denne her, og det skulle være et tværsnit i forhold til kloakken. Lad os sige, at jeg skulle lave et snit hernede, hvor jeg snittede igennem det hele. Så ville det måske være meget rart, at den også passede nogenlunde i den højde, jeg måske gerne ville se. Det vil sige, at jeg kan tilpasse min scopebox. Jeg kan også kalde den A2 kloak, hvis det var en helt speciel til kloakken, jeg skulle bruge. Så det ville også være muligheden. Jeg kan lige prøve at lave en section. Jeg ved ikke, om den er slået til her. Det tror jeg nu ikke. Får vi se. Jo, det er den. Så det kunne se sådan der ud. Og så kan jeg sige go to view. Så har jeg et view, hvor jeg kan se, at der er ikke terræn herinde, men jeg kan se, at der er nogle rør. Jeg kan sætte den her til fine. Jeg kan sætte den her til nogle shaded, så man ligesom fornemmer brøndene og ser det andet lidt tydeligere. Jeg har ikke fået lagt et sheet ind over her, men mon ikke jeg har et sheet i en af opstalterne eller section herinde, som jeg kan bruge. Jeg kan se, at jeg har et her, og det er faktisk et A2 sheet herinde, så det kunne jeg jo måske sige Ctrl-C ved, Ctrl-C, og så kunne jeg hoppe ind i det andet snit, jeg lige har her, som er kloak. Det kunne godt være en god idé at omdøbe den. Så det er en snit af kloak, så den klikker jeg på her, og så går jeg op under Modify, og så siger jeg Paste Align, og det kan jeg åbenbart ikke få lov til. Og hvorfor kan jeg ikke det? Og lige se, Ctrl-C. Nå, det er et tværsnit, det er også et længdesnit, jeg skal have. Så det er et forkert sted. Jeg går ind i projekt syd, så er færdig denne her. Og det gør sådan set ikke noget, at det ikke er en A2-tegning. Det er lidt ligegyldigt. Det er bare det er denne her, så jeg siger Ctrl-C. Og så prøver jeg at se, om jeg ikke kan smide den ind i kloak her. Og paste, align, same place. Yes, det kunne jeg. Så nu ligger den eksakt i forhold til projekt syd og så videre det samme sted. Og det vil sige, denne her, det er en A3-tegning. Jeg går op og laver om til en A2-tegning. Det var det, jeg skulle bruge. Ikke horisontalt, det var sådan her. Her, der går jeg så også ned og tilknytter min scopebox. Scopebox, der står none, går jeg herned og vælger den, der hedder A2. Sådan her. Det man nu vil se, det er, at denne her, jeg kan ikke se scopeboxen faktisk, herinde. Og det vil jeg sådan set godt kunne, fordi så kunne jeg ændre på det, fordi scopeboxen, jeg ved, at scopeboxen, den passer her, for det gjorde jeg jo inde i PlanView. Men højden af den, den vil jeg jo måske godt have lidt længere ned, eller i hvert fald længere ned. Måske ikke højere op, men i hvert fald længere ned. Og hvis jeg gerne vil tage den til at følge nogenlunde af rammen her, jamen så kunne jeg godt trække den op, så den ligger heroppe, fordi så behøver jeg ikke at skjule den her, men det kan man jo selvfølgelig godt gøre. Men hvis den ligger ligesom og falder sammen med rammen, jamen så ser man den alligevel ikke.
Men problemet er, at jeg kan ikke se min scopebox. Og det kan jeg da faktisk en årsag til. Det er, at alle de her scopebox, jeg har liggende herinde, dem har jeg skjult. Og jeg har skjult dem, fordi når man har en scopebox, så kan man skjule dem man kan skjule dem override. Så jeg har lavet en override, hvor jeg simpelthen har skjult alle scopeboxene, og dem kan man ikke finde. Når man har lavet det, så kan man ikke se den. Jo, man kan se den, jeg lige har oprettet herinde, men man kan ikke se alle de andre. Så hvis man gerne vil rette dem, så har man ligesom et problem. Den, jeg lige har oprettet her, den kan man godt se, og det kan man, fordi herovre, der er der, hvis jeg nu går ind og kigger på denne her, så kan man se, at der står visible på alle views herinde. Der er den sådan set synlig. Så jeg vil kunne se også på de her 6, så der vil jeg kunne se denne her. Det, jeg har gjort ved alle de andre, det er, at jeg har været inde og sagt override her, og så har jeg sagt invisible, og her der kan man faktisk godt vælge flere på en gang. Og så kan man gå ind og sige invisible. Gør man det? Vil jeg lige prøve det? Invisible? Jeg mangler lige dem der. Så jeg også lige invisible. Nu har jeg sat den til invisible bagefter. Så kan jeg ikke se dem. Det vil sige, at de er forsvundet, og jeg ved faktisk ikke, jeg kender kun en måde til ligesom at få dem frem igen. Fordi alle de views, jeg har nu på, alle viewsene, jeg har markeret alle viewsene, og det har jeg lavet en override, sådan, så de er invisible. Og det er jo sådan nogle situationer, når man nogle gange opstår, hvad gør man så? Og det er ikke kun ved scopebox, der også i andre sammenhænge, at der kan være noget, man har skjult midlertidigt i alle sine views. Hernede, der har vi et standard træ, og der er scopebox også i 3D'et objekt. Så når jeg er hernede, og det er der, jeg står, så kan man gøre det, at man sletter sit 3D-objekt. Så man kan gå herind, altså som standard 3D-objekt, så kan man trykke delete. Og det kan man sådan set godt leve med, men når man går op under under view, og ind under view, går ind under 3D, og så trykker på default, så mangler den jo sin standard 3D-billede, men det vil den selv lave, hvis det ikke er der, og det er den, skal jeg gøre nu. Så i og med, at jeg nu har gået herned og slettet det andet, så vil det her være et nyt view, og den måde Revit betragter det på, det vil sige, at de overrides, den gælder ikke for det her nye view. Hvilket også betyder, at nu når jeg går ned og klikker på knappen her, så har jeg alle mine scopeboxes derinde. Det vil sige, at jeg kan altså gå ind og ændre på dem her. Jeg kan gå ind og ændre på visibility herinde, og gå ind og sige, at den må måske godt være synlig i nogle af dem, af de her billeder. Så jeg kan jo se her i 3D, den er sådan set visible. Nu er det inde her med kloakplanen at gøre, så jeg kan jo gå ned og se den, der hedder section kloak. Der må den godt være visible herinde. Og er der flere? Ja, der var faktisk min... kan være lidt svært, jeg kan udvide den her. Der har vi den her. Stue kloak, den skal også være visible her. Okay. Jeg gør det, at jeg hopper nu ned i min section, kloak, her. Og så burde jeg kunne se min scopebox hernede. Der. Den ligger jo oven i min crop. Og i og med, at jeg har tilknyttet den, men hvis jeg nu skjuler min crop, så kan I se, så dukker scopeboxen op. Det jeg også kunne gøre, det var det, jeg gjorde. Jeg holder musen henover, så bruger tabulatortasten. Og hvis man så lige venter lidt, til dialogboksen kommer op, så kan man se, nu står der scopebox, og så kan man også vælge den. Men i det her tilfælde er det måske nemmere at gøre sådan her. Nu kan jeg så tage fat i den scopebox, som i øvrigt hedder det der, og rette den, så jeg kan hive den lidt ned. Og så kan man sige, hvor langt skal den så gå ned? Ja, det er jo lidt op til jer. Hvis jeg gerne vil have den til, som jeg sagde, at passe med den ramme, jeg har, jamen så kan jeg lade den gå helt herop til. Og det er altså på møgemål. Jeg kan ikke snap eller heller ikke align, så det kunne være på den måde her. Sådan. Den her scopebox her, det er måske ikke sikkert, at jeg vil. Så jeg kan vælge hide and view, hide elements. Det er også en måde at skjule den på. Hernede har jeg nu min scopebox i A2 1-100. Den er tilknyttet her, og det vil sige, at nu denne her, nu kan jeg se nogenlunde, hvordan det vil se ud i forhold til
det snit, jeg nu har lavet, og i forhold til den tegning, jeg har. Det kunne godt være, at den her kunne laves i en. Den fylder jo ikke så meget set i det her billede, så det kunne godt være, at det siger, okay, den skulle måske ikke være et 2 her. Der kunne man altså godt gå op og sige, at det er måske af 3. Så gå ned og vælge af 3. Det kunne være på den her led. Det kunne også være normal visning på den her led. Der ville sagtens kunne være i 1-100. Og kan vi sige, at den scopebox, jeg har her, den går jeg så ned og ændrer til A3 1-100. Sådan der. Den kan jeg se, den stopper hertil. Og det kan sådan set også være fint nok, den gør det. Jeg kan ikke, her kan jeg ikke se den her scopebox i A3, fordi den skal jeg ind og rette. Så hvis jeg gerne vil kunne se den her, så skal jeg altså ind og have fat i den her, der hedder A3 1-100. Højreklikke. Gå herover, ændre. Og der kan man se, at den så er invisible i alle undtagen den her nye tegning af A3, jeg har. Men hvis jeg går ned og finder mit kloak, altså mit tværsnit hernede, kloak, så kan jeg gå herned og sætte den til visible. Og så sige OK. Så kan jeg gå ned i min section, slå den derfra, og så vil jeg kunne se den her, og hvis den skal gå herned, så kan jeg gøre det også. Det var lidt om scopeboxes, hvad der kan opstå ved, at man simpelthen får dem skjult, lidt for meget måske, hvordan man kan komme til at bruge dem og se dem igen. Når jeg har tilpasset det her, så behøver jeg jo sådan set ikke at se den. Det vil sige, at jeg kan gå herop, og så kan jeg gå ind og sætte denne her til invisible. I og med, at denne her står automatic visible, den står til invisible, så kan jeg jo sætte den til none, og så vil den stadig ikke være invisible. Men det har altså ikke den helt store betydning. Det har altså FX nu på de views. Det var, hvad jeg... Det er sådan, at de har også... scopeboxen har også en betydning, hvis det, man havde et snit på den anden led. Og det vil sige, når man går ind og kigger på den section her, så har den også en bredde. Den har jo en længde og en bredde og en højde. Og der vil scopeboxen også være en lille smule smallere. Det er der så ikke noget at gøre ved i forhold til den måde, vi har vores A3-ark på. Men jeg kan lige prøve at tage en opstalt. Jeg skal nok lige... ja. Så har jeg jo stadigvæk den samme ramme, og man kan se, at mit crop view, det bliver tilpasset, den scopebox, jeg har, og da den sådan set er, har den bredde, det svarer jo til bredden af arket her, men da jeg kigger på en anden måde ind her, jamen så vil scopeboxen stadig, og det vil jeg ikke rette. Fordi hvis jeg retter det her op, så er mine planbilleder, så bliver bredden altså højere end bredden af tegningen. Så sådan er det. Det må jeg ligesom leve med her. Men jeg kan jo sørge for at få skjult min crop-box der. Nu er kroppen ikke slået til det, derfor jeg ser de ting, der er herude. Og nu forsvandt der noget, så jeg tænker lige, at der står nonnen her, hvis jeg sætter den til 1-50. Nok længere ud. Sådan. Det er, hvis de her kommer ind over den her annotation, det har jeg været inde i den forrige video, så skjuler den faktisk den her annotation. Og hvis man gerne vil se den, så bliver man altså nødt til i den annotation crop lige at flytte den udenfor her. De her, de stikker lidt højt op. Det kommer jeg ind på i den næste video, hvor jeg kommer lidt ind på det her grid, hvordan man kan tilpasse det. Så det bliver i næste video.